Første afslutning i kampen kom fra Annemette Petersen. Og en opsamler fra Sabine Petersen. Og så Burgård der sådan mere af fastspillende på den højre bakposition. Og til mesterne fra NFO. Så er der tom mål dernede, og den... Den misser hun ikke. Det håber jeg ikke i hvert fald. Og en scoring her fra FC Midtjylland. Sabine Pedersen, sidste redning, det slutter her. FC Midtjylland vinder med 24-17 over Odense. Et Odense-hold, som taber den tredje kamp i træk.